Hvad så YouTube? I dag skal vi lave, hvad er der i min mund challenge med Daut. Det er ham, der skal æde selve lortet, som jeg har fundet på. Så lad os bare komme i gang. Jeg har det, han skal æde. Det er lidt chili. Og lidt sådan noget soft ice vanilje. Jeg sgu ikke på det her. Og lidt peber. Tomat. Æg. Rosiner. Og sådan noget orange sticks. Wienerlinser. Og lidt salt. Så skal jeg også have noget mayonnaise, så lad os bare komme i gang. Sådan der. Der er der lige her. Jeg skulle ikke se noget, så lad os bare komme i gang. Var det det ikke? Nej. Hvad var det? Ja, det var det ikke. Du skal ikke spytte. Nej, du skal spise den. Du skal lige gøre det her. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men... Det er... Hvad er det? Og de der... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så bare sig fejl. Speak what a fail. Nummer 3. Ikke sige dit æg igen. Nej. Det var lige noget, der smager godt. Men nej, ikke en af de der tykke gummi, sådan nogle. Jeg ved godt, sådan nogle der. Dem der... Er det tyggegummi? Ja. Ja. Au. Skal jeg have noget peber? Sådan der, er du klar? Munden. Åbn nu, kraften den for munden. De tunge ud. Og hvor du er, ja. Det er sjovt, det var for en det her. Så der ved du, hvad det er. Du skal bare slikke på den. Ja. Hvad? Peber. Hvor sygt. Nej. Der er chili. Hvad gør du? Nu kan du måske få det nedkølet lidt. Nu bliver det lidt dejligt rengørt, tror jeg. Eller, jeg ved ikke, hvordan Det bliver dejligt. Åbn munden. Vanilje. Nej. Vanilje. Milkshake. Hvad? Nej, det var creme. Creme. Ja. Du skal ikke spytte. Var det creme? Ja, men det er ikke sådan noget klamt noget. Det er bare sådan noget lækkert. Det er sådan, man laver is med. Er du klar? Åbn munden. Det bliver lidt billigt. Nej. Nå det. Okay. Jeg sagde, du skulle tage det med.
Nej, jeg er ligeglad. Lad være med det der. Jeg åbner munden. En bussemand? En appelsin? Nej, en appelsin. Det hedder en... Jeg kan fandme ikke huske, hvad noget her. Det er dem, der pakker. Hvad du hører? Hvor er du dum, mand? Okay, du giver op. Nej, jeg ved det godt, men jeg kan bare ikke huske, hvad det hedder. Det er rosiner. Ja, jeg må sige, ja, jeg ved. Ja, du kender du alligevel, så vi springer bare det her over. Jeg håber, det er godt. Tak for den her gang. Giv den et like, hvis det er god. Subscribe. Ses i næste video.